nøkken af Johann Sebastian Velhaven. Jeg lagde mit øre til kildens bred og lyttede til nøggens sange. Og egen hvilte i stille fred, og der led, og skyggerne blev lange. Man siger, at nøkken er fri og glad og danser på kiselstenen. Men fuglen hører bag birkens blad hans vemodskvad og vugger sig tavs på grinen når skumring hviler på fjell og vang og lukker al verdens munde. Der nynner han først sin bedste sang. Hans nat er lang. Han kan ej hvile og blunde. Jeg hørte ham hulke, mens aftenens skær svandt hen bag de dunkle skove. Der trillede dukken fra alle træer, der stod nær og skyggede den klare våge. Hans harpe spillede med dæmpet streng, den ømmeste serenade Godnat, min rose. Ak, til din seng fra skov og eng, går drømmenes al for glade. Du ånder og gløder så skær og varm, og ved ej, hvad jeg må friste. Jeg døver min sorg i sus og larm, men ak, min barm vil aldrig dit billede miste.